Chapper og farfar er bedste venner og tilbringer helst det meste af tiden sammen. Desværre er omverden og ikke mindst deres kærester ikke helt indforstået med deres prioritering, hvilket giver en del problemer. I sidste afsnit blev Chapper og farfar ydmyget af bandet Magtens Korridorer, men drengene fik hævn ved at skide i deres instrumenter. I dag skal Chapper og farfar til sangundervisning hos deres gamle ven, den tidligere Melodi Grand Prix-stjerne Kenny Lübke. La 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 la. La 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 la. Åh ja. La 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 la. Du er nok ikke i Grand Prix sammenhæng, men Jamen, det er også fordi det er jo ikke heavy det her, mand. Vi vil hellere synge heavy, mand. La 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 la. Ja, det lyder forfærdeligt. Jeg tror det er rigtigt det vi kan sige, at vi skal er det ikke fordi det er skala, er det vi. Det er sådan noget med nogle skalaer, og vi skal bygge musklerne op, og vi skal lige høre hvor I er henne overhovedet i det hele taget om I kan. Ja, ja. Så det er ikke fordi det er ikke det der er vores sang den der, det er bare for at varme op, tror jeg. Prøv igen. Vi hørte en super fed sang på vejen, som jeg tænkte vi måske kunne have, eller øve. Og det var sådan en total heavy sang. Vi ved hvor jeg kan den. Na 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 na. Kæft, mand! Kan du ikke lige fortælle om den gang, hvor I vandt kompræet, kan I? Ikke den sang, ikke. Den er så fed, mand! Hør her, vi skal have jer ude på landevejen. Det er jer, der kommer til mig. Det er jer, der på skideren. Og jeg vil enormt gerne hjælpe jer, men I er nødt til lige at være en anelse seriøse. Ja, ikke? Og hør efter her. En op. La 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 la! La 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 la! Ja. Kan vi tage den nu? Beat, kom! Yes! Alt det, som ingen ser, det har ingen undan. Som denne her før. Det er som denne her. Sådan skal det være, man. Endelig fik du lidt losser der, min dreng, er udmærket. Nice, man. Prøv lige at høre her. Noget helt andet. Down to business. Yeah. Helt seriøst. Jeres demo med heksen har jeg jo tilfældigvis spillet for en, jeg kender, som er i branchen. Og han er helt vildt. Hold kæft, mener du det? Det, men altså, han snakker ikke om andet. Han kimer mig ned konstant. Jeg vidste det, mand. Han har et lille pladeselskab, og han kunne virkelig godt tænke sig at se jer og møde jer og finde ud af, hvad I er for nogen. Altså, kan det være, at vi får en pladekontrakt? Jamen altså, han siger, at han har et stykke papir klar til underskrivning og det hele. Yes, man! 100%! I skal lige vide, at selvfølgelig, han er en lille smule ustabil. En lille smule. What, man? Hvad tror du, man? No! Er I friske? Ja, er I på? Man. Kom her! Er det? Tak, man! Oh, jeg vidste, du kunne, man! No, no. Men altså, I serious shit. I gør det ordentligt. Vi gør det ordentligt. Det er 100%. Så ned og snakke med ham, se hvad han er for en kale, ikke? Du kender os. Ja, ja. Det er det, jeg gør, kan man jo så sige, ikke? Så for satan, så bør den af. Macho Mouse. Ikke er noget lige at få nogle køjlager. Gider du ikke lige holde øje med parkeringsvagterne, farfar? Hej! Hej Søren. Hvordan går det? Jo. Hvad med dig? Men det går også godt. Det går også godt. Fedt, mand. Og tillykke med det der salons. Nå. Ja. Det var sgu da fedt. Ja. Ja. Ja, de ringede og spurgte mig i sin tid, men jeg havde sgu, jeg har så travlt i øjeblikket, så jeg lagde den pænt ned. Nå, ja. De også ringede. Okay. Men det var rigtig fedt, at de spurgte dig. Du kunne godt bruge det. Du kunne godt trænge til det. Ja. Yeah. Altså, hvor er du på vej hen, ikke? Nå, vi er på vej til Nakskov, mand. Vi skal ned og lave pladekontrakt med vores band Heksene. Heavy. Ja. I Nakskov? Hvad fanden har du gang i? Åh. Et heavy band. Åh, det er bare sådan en lille griner der. Altså, hvis du gerne vil blive en fed producer ligesom mig, så bliver du sgu nødt til at satse dine penge på én ting, du. Ja. Okay? Du kan ikke gå der og flakke rundt og fokusere på alt muligt forskelligt lort. Tag noget det der talons der og prøv at gøre det til en succes på en gang i skyld.
Det kan se, jeg kan nok godt... Tag dig nu sammen, mand. Så skulle jeg lige spørge, men det... Er det ikke dig fra... du var sgu da med i cartoons. Har du ikke været med i det der band cartoons? Hvor du havde sådan noget kæmpe gult hår? Jamen, tjap, nej, jamen er det ikke dig? Fordi jeg vil altid vide, var det, var det, ikke, se, Søren? Var det rigtig konfekt? Ja, det der, jamen, de havde mega konfekt på fødderne. Jeg prøvede at tjekke den der lucifersencore.dk. Det er med min sten nede hjemmeside. Er den fed eller? Det ved jeg ikke. Men, altså, man kunne ikke se, hvad det var. Der står ikke noget sted, om det er et pladselskab eller hvad det er. Der står, det er en hedensk... hvad er det? Loge, en hedensk loge. Et eller andet med ase. Ja, det er fedt der. Ja, sådan skal det være, mand. Ja, men der, også, der var også sådan lidt... Når jeg tænkte så kort, nå, det er mere satans. Nej, jamen nej, fordi logoet Lucifers Encore, det, i Lucifers, det er stadig med to S'er til sidst, sådan nogle der. Ja, det gør alle punkere jo. Men du ved også, Kenny vil aldrig sende os afsted til sådan noget der, hvis ikke det var helt top-checket, altså. Han er fandme, han er jo fandme gudfaren for heavy i Danmark. Det er lidt. Nu kan det bare være Kenny, han også er nazi, siger jeg. Fordi den der hjemmeside, den var bare, jeg ved ikke. Jeg siger bare, det ser fedt ud jo, den er fedt nok med. Det er ikke fordi, jeg synes også nazitegn er flotte og alt muligt, men den er, jeg ved bare ikke, om det er sådan lige i overkanten. Aldrig herinde. Det er jo ikke for mennesker, det her. Det er jo for dyr. Det er, så for det er jo lavet til, at der kan bo dyr her. For. Det er sgu da ikke være her. What? Det er sådan et kæmpe hul. Det bliver trukket her til. Det er her. Ja, jeg tror altså ikke, det er her. Det er her. Kenny sagde også, at det ville være sådan rimelig perfekt. Ja, så den ser sgu da fornøjet. Jeg tror ikke, der kan ikke bo et pladeselskab her. Hey! Det er herovre! Hey, man. Hej. Hej. Farfar. Hej, jeg hedder Tjabba. Værsgo. Hej, tak. Perfekt. Jeg har jo nyt jeres musik. Det er jo ond satanisk gods. Det er det. Det er det. Ja, nu er det ikke, fordi det er jo ikke er satanisk. Bob. Det ved han måske lidt mere om. Men inden vi skriver under, ja. Så lad os tage en lille drink. Ja. Skål for heksene. Ja. Skål i herren Lucifers navn. Hey, rock and roll. Den er stærk. Er det kontrakten her? Ja. Okay. Det er den, vi har ventet på, Tjab. Jeg tror, vi tager den med til vores advokat. Hold dog op. Kan vi ikke stole på hinanden her? Så kan vi da aldrig gå i gang med noget. Det her, det er ikke noget problem. Det bliver slet ikke noget problem. 100%, Tjab. Gør det dog. Lad os få endnu en påfyldning. Ja. Nej, men ellers tak. Vi skal køre. Fordi... vi skal køre hjem. Jeg tænkte på, om vi måske kan bare, hvis der er noget at skrive med, så vi kan få skrevet kontrakten under. Jeg vil rigtig gerne... Først skal vi ud og løbe en tur i skoven. For øjnene kommer, og de stikker med kniv. Og de stikker... Hey. Hvad så? Hvad det skal ikke særlig griner, det der? Han prøvede at myrde os. Han skød efter os med et gevær. Åh ja, rolig nu. Så bagefter står han der helt væk. Han havde et propgevær, men det skulle da ikke... Det er ikke et propgevær, det var noget hækler og kokgevær, MP5. Altså, vi stod en meter fra ham, da han begyndte at sige løb til os. Hækler og kok, er du sikker på det? Jamen, det var en maskinpistol, han stod og skød med rigtig skud. Som en eller anden tøs, mand. Løber bare sådan helt... Jeg græd ikke et skid. Jeg fik en gren i øjet, altså. Ja, min gren. Hold nu kæft. Du græd fandme, mand. Nej, det var ikke. Det var da bare, pludselig vi løber med skud, der flyver om ørerne, og pludselig så går farfar bare, Tjabber, vent, Tjabber. Så langt ud. Nu er det pludselig blevet sjovt, nu er det pludselig jer to mod mig. Eller hvad? Prøv at høre. Nej. Jeg siger, han skød. Du må godt indrømme, du er en sudkæling. Der har altid været sådan lidt girly der. Jeg er ikke en skide girly. Slap dog af, mand. Jamen, jeg slapper af. Jeg siger bare, en anden gang, så er det sgu ikke færre, synes jeg. Det er måske en karakteropbyggende oplevelse, I har været ude for. Jeg siger bare, kom dog over, mand. Nej, jeg kan godt forstå.
det er okay, fair nok, men jeg synes bare til en anden nu gang. Nu har jeg lige... Jeg gider bare ikke dø en anden gang for det. Nu skal I prøve at høre her. Jeg har lyttet på det der heksen. Og det kræver jo lidt. Der mangler jo noget. Nå, du har det guitar, kun... Andersen, er det ikke produceret ordentligt? Nej, det lyder jo nærmest, som om I har haft et eller andet oppe bag i nogle steder, hvor I ikke skulle have noget, faktisk. Ikke? Oh, kæft, nej. Jeg skulle ikke have haft nogen op. Hvorfor siger du det, mand? Buddy, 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 buddy. Nej, det gider jeg ikke. Lige. Yes, yes, yes. Så er det derfor. Vi skal lige have det på plads. Vi er nødt til at sætte det lidt ned i toner. Det er okay. Så I kan få noget, yes. Ikke, så vi undgår. Du vil lige prøve? Læb! Kan vi tage den derfra, ikke? Okay. 3, 4. Læb! Læb for dit liv! Psykopat Kenny. Hvad? Hold nu kæft, han er sgu da god. Kenny, han er fin mand. Han har da hooket os op med en pladeselskab og... Hvad mener du? Hvad fanden mener du? Kenny, han er fin nok. Kan du glemme, hvor det er, vi lige har været henne? Kenny er... Han er sgu da fin, han tager os ind på den måde og hooker os op med pladeselskaber, ved I godt? I øvrigt, så kan jeg ikke rigtig forstå, jeg kan ikke forstå helt, hvad det er, du siger, når du sidder med fingrene op i røven på dig selv. Hold kæft, mand. Jeg har holdt nu din kæft, mand. Han er rigtig flink og sådan noget, men det, han gjorde i dag, er fuldstændig psyched up. Janis Angel, den er voldspsykopatisk. Vi er jo ved at blive myrdet, fart. Og jeg er slapt øje. Det er heavy. Der græder man ikke. Ja, du græd indeni. Jeg kunne se din sjæl græd. Er det bedre at løbe om bag et træ og stå og stikke fingrene op i numsen på sig selv? Lad mig bare være, Tjerper, lad mig bare være. Det gider slet ikke, det der. Hvordan, jeg gider da ikke, skal vi ikke bare sige, at vi lader være med at kalde hinanden ting lige nu? Jeg gider ikke rigtig. Jeg har bare lyst til at sidde og se det der lort der. Prøv at se. Det er måske sådan lidt mere ligesom dig. Ham der til højre. De her fingrene op. Det kan du se. Ja, det ved du, eller hvad? Nu kæft, mand. Tjap, jeg synes ikke, det gider jeg ikke høre på. Det. Jamen, du sidder sådan. Nej, men ikke det. Alt muligt andet her har... Det der, det er ikke sjovt. Okay, men de har jeg altså åbenbart fingrene. Hvad så, Tjapser? Med de fede kebabser. Det er Kenny her. Jeg vil bare lige sige, at jeg lige har haft Hellhammer i røret. Jeg elsker det navn. Og han forstår sgu ikke, hvorfor jeg aldrig kom tilbage og skrev kontrakten under. Så jeg gav ham din adresse, og han kigger nok lige forbi en af dagene. Hils din loverboy, min dreng. Vi ses, og stay heavy.